Rigsfællesskabet, eller Kongeriget Danmark, består af 3 lande. Det er Danmark, Færøerne og Grønland. De 3 lande er placeret 3 vidt forskellige steder på kloden. Lad os se lidt nærmere på de 3 landes geografiske placeringer og demografi. Færøerne er en øgruppe midt i Nordatlanten. Landet består af 18 større og mindre øer. 17 af dem er beboet og er forbundet enten via broer, dæmninger, færgesejlads eller helikopterflyvning. Afstanden er ikke store. Den største ø hedder Streymoy, og det tager kun cirka 1 time at køre fra nord til syd. På Færøerne bor der knap 54.000 mennesker. Lidt under halvdelen af dem bor i hovedstaden Tórshavn, som også er den største by. Her er der byliv med caféer, restauranter og spillesteder. Den næststørste by er Klaksvík, hvor der bor ca. 5.000 mennesker. Resten af færingerne bor i mindre bygder, som er små byer, hvor der typisk bor nogle 100 mennesker. Grønland ligger i det nordamerikanske kontinent og er verdens største ø. Her bor 57.000 mennesker. Det er 3.000 flere end på Færøerne. Men mens afstanden på Færøerne er meget små, er de kæmpe store i Grønland. Der er 2.670 km fra nord til syd. Det er det samme afstand som fra København til Sydspanien. Det kan ikke lade sig gøre at køre fra nord til syd, for der er ingen veje mellem byerne i Grønland. Så når man skal fra en by til en anden, foregår det ved at sejle eller flyve. Lidt over hver tredje grønlænder bor i hovedstaden Nuuk, som med sine ca. 20.000 indbyggere er Grønlands største by. Nuuk er en moderne by, der vokser hele tiden. Her er der museer, byliv, skoler, et bryggeri, flere havne, fitnesscentre og masser af butikker. 60% af den grønlandske befolkning bor i de 5 største byer, mens de sidste 40% bor i mindre bygder, særligt langs kysten. Her er livet meget anderledes end i Nuuk. Flere steder er der ingen butikker, og skolerne går kun til 7. klasse. Danmark er det 3. medlem af Rigsfællesskabet og er et land i Nordeuropa. Der bor 5,9 millioner mennesker i Danmark. Det er rundt regnet 105 gange så mange som i Grønland. Men Danmarks areal er småt. Faktisk kunne Danmark ligge 50 gange på Grønland. I Danmark bor langt de fleste i byer, og ifølge Danmarks Statistik bor over halvdelen af danskere i byer med over 20.000 indbyggere, mens kun 11,5% af danskerne, der bor i det, man kalder landdistrikter. Landdistrikter kendetegnes ved, at der er mere end 200 meter mellem husene. Byerne i Danmark er generelt større end i resten af rigsfællesskabet, og der er kun lidt over 1/6 af danskerne, der bor i byer med under 1000 indbyggere. Derfor er der også offentlig transport, idrætsfaciliteter, dagligvarebutikker og skoler i langt de fleste danske byer.